Velkommen til Mors Krop Refit Online, genoptræningsprogram for delte mavemuskler og bækkenbund. Jeg hedder Kate Gallagher Hansen, og jeg er fysioterapeut med speciale inden for gynækologi og obstetrik. Jeg er selv mor til 2 små skønne piger på knap 2 og 4 år. Så jeg ved om nogen, hvordan det er at vende tilbage efter en graviditet og få den gamle krop tilbage igen. Mors Krop Refit Online er for dig, der er gravid. Det er også for dig, der er nybagt mor. Og selvfølgelig også for dig, der er mor på 30. år, som stadig ikke har fået genoptrænet helt ordentligt efter din sidste graviditet, selvom det er flere år siden. Mors Krop Refit Online, det er for dig, der ønsker en stærkere og mere velfungerende bækkenbund. Det er også for dig, der ønsker en fladere og stærkere mave og ryg. Det er også for dig, der ønsker at få en ekstra viden omkring, hvordan din bækkenbund fungerer, og hvordan dine mavemuskler samarbejder med din bækkenbund, og hvordan du aktiverer dem naturligt i din hverdag. Det her online forløb er også for dig, der har smerter i kroppen og ønsker færre smerter. Det er for dig, der ønsker at forebygge skader senere i livet. Og her tænker jeg på prolaps, nedfald eller nedsunken livmoder eller blære. Det kan også være inkontinens. Det kan være navlebrok som følge af delte mavemuskler. Og sidst men ikke mindst, så er det her produkt for dig, der ønsker en stærk morkrop, som kan fungere i den dagligdag, du nu engang har, med de krav, der nu engang bliver stillet til dig. Det er aldrig for sent at gå i gang med at genoptræne. Det er rigtig godt, hvis du starter med at se alle undervisningsvideoerne igennem først. Det giver dig en grundig oplæring i, hvordan du får aktiveret din dybe mavemuskel sammen med din bækkenbund i integrationen med din vejrtrækning. Jeg ved, at du rigtig gerne vil i gang med øvelsesvideoerne med det samme, men det her det er bare det, der kommer først. Tag de forskellige tests, få målt dig selv, få testet dig, få det skrevet ned på testarkene, som også er i programmet. Sidst men ikke mindst, så vil jeg bare sige til dig, at jeg håber, at du holder rigtig godt fast i at træne. Meld dig ind i den lukkede Facebook-gruppe. Brug den til at støtte dig opad, og brug den til at stille spørgsmål. Jeg skal nok være der til at hjælpe dig igennem det hele. Rigtig god fornøjelse.